Danmark er omgivet af hav. Den geografiske beliggenhed ved adgangsvejen til Østersøen har altid givet vort land en strategisk betydning. Derfor er det helt nødvendigt, at vi har et moderne og stærkt søforsvar, der kan hævde vores suverænitet, og som ved konstant farvandsovervågning og tilstedeværelsen i vores farvande kan virke krigsforebyggende. Udover det rent militære beredskab er flåden med til at løse en lang række samfundsmæssige opgaver. Fiskeriinspektion, assistance til politi og toldvæsen, farvandsefterretninger og advarsler til skibsfarten, miljøberedskab og forureningsbekæmpelse for blot at nævne nogle eksempler. Søværnet eller rettere flåden er sammensat af en række forskellige skibstyper, der i størrelse, sammensætning og armering er velegnet til at løse de opgaver, der er vigtige for Danmark, og som samlet udgør en velafbalanceret søkrigsstyrke. De forskellige skibstyper er samlet i eskadre. Flåden, der er underlagt søværnets operative kommando, er således opdelt i 5 eskadre. Torpedobådseskadren, undervandsbådseskadren, mineskibseskadren, fregatteskadren, inspektionsskibseskadren og søværnets flyvetjeneste. I fregatteskadren indgår der 3 skibstyper. Det er fregatterne som Herluf Trolle og Peter Skram, et antal korvetter og Niels Juel-klassen og en række bevogtningsfartøjer. Fregatterne og korvetterne er meget sødygtige skibe og utrolig alsidige, det vil sige, at de kan løse en lang række forskellige opgaver, og de er frem for alt udholdende. Det er skibe, der kan blive på havet i lange perioder og i alt slags vejr. Ja, Lotter, vi tager lige en plads, og når du har gjort det, så kalder du Niels Juel op og beder ham om at komme tilbage i formationen igen. Vorgænger, kom. Styrbord helt over og støtte på 1-3-5. Styrbord helt over til 1-3-5. Og melder vi op på kurs. Melder på kurs. Og vi vil gerne starte begge turbiner op. Vi skal op og gå høj fart om lidt. Tak. Niels Juel, this is Peter Skram. Niels Juel, this is Peter Skram. Under spændte situationer og under krigsforhold er det fregatternes og korvetternes opgave at imødegå enhver krænkelse af dansk suverænitet. Skibene er i stand til alene eller i samarbejde med fly, kystforsvar og andre enheder at forsvare Danmark mod et egentligt angreb. Vi havde en kilt. Luftmål. Gruppe Alfa på målet. Og skyde kort byge. Kort byge. Multiple target. Affyring om 30 sekunder. 30 sekunder. Vil du vide mere om søværnet og flådens skibe, kan du henvende dig til FOV, Forsvarets Oplysnings- og Velfærdstjeneste.